ya sabes. Bare tage fat i bunden af netposen, Nicolaj. Så vi vender om hen imod mig, Nicolaj, så vi kan se dem en gang. Det er fint der. Op. Ja. Og så sluser du bare ud. Ude. Så går jeg hen her, så man kan se. Jeg kan lige bestemme bagmænd her.